ned og klikker på den der. Så trykker på en kiste. Ja, jeg ved ikke, om der er flere fjender. Jeg skyder ikke syd. Nej, det kommer ind! Ind under os! Nej, det er fandme ikke. Der er en oppe. Syd, han kommer ned nu. Åh, oh, shit. Skal vi bare totalt seal team 16, og så alle mand bare dukke op bag dem? Kan vi gøre det? Så skal vi have Kenneth med. De er der! Okay, seal team 6, part 2. Okay, smoke den ind. Yes. Skal vi fortsætte højere? Jeg kan høre nogen snipe tæt på. Jeg vil buy station. En død. Jeg vil charge af dem. Jeg tager sådan lige lidt. Jeg ramte den. En højre, en down. En død. Ej huset. Lad os eje huset. Jeg smider miner på bagtrappen. Så skal de bare have noget bly. Skal de fandme have noget knippet til. Modtaget. De hopper ned på venstre side. Der. En hopper ud mod vandet. Det er også der skår mod dem. Der er en stadig på taget. En på taget. Ah, det er noget pis det her. Nå. Boys, vi skal videre. Lad os smoke vores vej derovre. Ej, jeg er lidt alene her, kan jeg godt se. Shit, de skal have lange ben foran nu. Der er en venstre, venstre, venstre! Få ham op, jeg smukker os. Den her trækker tilbage. Den trækker tilbage. Ja, jeg tror de er indenfor. Er der en på taget? Der er kun en tilbage. Så boys! Ha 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 ha! Ha ha ha!